Kultur spiller en meget større rolle, end vi egentlig er klar over. Fordi det påvirker os hele tiden, uden at vi er bevidste om det. Når du sender noget afsted, så bliver det mødt af en eller anden person, som har en anden forståelseshorisont, end du har. Så at forstå, at der er altså nogle vigtige valg i, hvordan du strukturerer din kommunikation, hvordan du bruger sproget, det tror jeg er en vigtig forudsætning for, at man kan kommunikere ordentligt med andre. Det, jeg godt kan lide ved det franske sprog, det er helt klart fonetikken, det er lyden, det er måden, man interagerer med hinanden på. Der er sådan en varm interaktion, der er intonation, og så er der den her rige historie, rige kultur forbundet med det. Det er enormt centralt og enormt vigtigt, at man ved, hvad sprog betyder i de møder, man har med mennesker, og at det simpelthen skaber tillid i den relation, der er. Det der i min passion ligger, i at kunne bruge viden om os som kommunikerende individer, og så anvende det til at varetage en organisations image. Jeg synes, det er enormt spændende.